Hej, mit navn er Selma, og jeg går på Nørresund Gymnasium, og jeg er på mit sidste år i 3.G og bliver student her til sommer. Jeg kunne meget godt tænke mig eksamenskurset, fordi at jeg har meget slem eksamensangst, som sætter en stopper for de gode karakterer, som jeg kæmper og har kæmpet rigtig hårdt for at få i stort set alle fag. For jeg kan lægge rigtig højt standpunkt, få 10-12 stykker, og så kan jeg gå op til en eksamen, uanset hvor velforberedt jeg er, og så få 0-2 eller 4, fordi at jeg simpelthen er så nervøs og enten føler, at jeg skal besvime eller kaste op. Og min karakter er rigtig vigtig for mig, da jeg meget gerne vil læse medicin. Og der ved vi alle sammen, at kriterierne er rigtig høje, og det er meget svært at komme ind, især karaktergennemsnittet, som ligger på 10,5 eller over. Og jeg har taget et ekstra A-fag, eller to ekstra A-fag. Jeg har spansk på A-niveau som et femte A-fag, og så har jeg her i 3.G trukket matematik op på A, og har så 6 A-fag i alt. Så, og det har jeg udelukkende gjort for at kunne gange mit snit endnu højere efter gymnasiet, netop fordi jeg ved, at min eksamensangst vil få mit karaktergennemsnit til at falde. Derudover, hvis jeg skulle vælge nogle fag, som jeg i hvert fald kunne tænke mig at få hjælp til, kommer selvfølgelig an på, hvad der bliver trukket til eksamen. Men jeg ved, at mundtlige eksamener, det er dem, jeg har eksamensangst i generelt. Men fagmæssigt, så er det historie på A, historie mundtligt, og samfundsfag mundtligt, som jeg frygter rigtig meget. Og så matematik, både skriftlig og mundtlig. Men som sagt, alt efter hvad der vi trækker, som vi skal op i, så er det i hvert fald de fag, jeg frygter allermest. Jeg føler i hvert fald, at jeg har gjort alt, hvad jeg kan for at få de her høje karakterer. Sidste år i september flyttede jeg hjemmefra for at kunne koncentrere mig meget bedre med mine lektier og mine afleveringer, da jeg derhjemme ved mine forældre delte værelse med min lille søster, og det har jeg gjort hele mit liv. Og der var det lidt sværere at tage sig sammen og måske læse og få ro, især fordi jeg ikke ville stå i vejen for hende heller, da hun er også en ung teenager. Så jeg valgte at flytte hjemmefra, så jeg kunne fokusere rigtig godt på mine eksamener og mine karakterer og sikre mig, at jeg i hvert fald efter gymnasiet ikke tænker tilbage og tænker, gid jeg havde gjort mere for at få højere karakterer. Fordi lige nu så føler jeg, at jeg gør alt, hvad jeg kan. Og håber i hvert fald, at I vil hjælpe mig med at give mig det sidste skub til at få endnu bedre og endnu højere karakterer til de mundtlige eksamener, som er dem, jeg frygter allermest grund af min eksamensangst.